vi har 20 gæster til sammen her. Jeg er ved at dække bord til fællesspisning. Vi skal have et lille hjertevær, fordi det er Heartland. Vi har jo været med til at lave maden, så nu glæder vi os til, om folk bliver glade for det, vi har lavet. God aften. Jeg hedder Karin, og jeg er svært. Det er dejligt at se jer. Ja, velkommen. Det er vildt hyggeligt. Vi har jo hilst på vores værtinde her, og vi kan også forstå, at det var husbunden, der har stikket det andet bord. Det er en skoleinspektør, som har taget sit eget service med, og det hele, det gør det endnu bedre. Os, der er værter her i aften, vi er alle sammen med i fællesspisningsprojekter i Faaborg Midtfyn Kommune. Meget af det, vi skal have i aften at spise, er jo alt sammen produceret her på Fyn. Det er grimme gulerødder. Vi serverer fire forskellige deleretter. Og jeg håber jo, at folk de kommer til at sidde og hygge sig og komme hinanden ved. Og så med gode råvarer og kærlighed i øjnene, så kan det nok blive rigtig godt. Skål hernedad. Jeg synes, det går godt. Altså, det er simpelthen sådan nogle søde mennesker. Er der nogen, der kan spise det sidste? Det har været fantastisk at smage. Og ikke mindst at høre de lokale kræfter, der siger, de det. Den der fornemmelse af, at der foregår alle de her ting i de små samfund, det gør bare, at man kan se, at mennesker kommer hinanden ved i den her verden, hvor vi sgu ikke altid kommer hinanden ved. Det er hjertevarmt og rørende. Det er skønt. Det har været verdens bedste opgave at være værter for jer. Hvor har I været søde. Tak for i aften.